irriterende. Ja, det er fint. Det er rigeligt. Hvor meget uro er der? Hvad tit sker det? Altså, at der er nogen, der kommer op og skændes? Nej, det er faktisk ikke slemt. Jeg glæder mig slet ikke. Du gammel i uge. Slet ikke nogen vores sportsuge. Nej, okay. Ja, det er en gang imellem, så kommer der lige en pædofil eller en voldtægtsforbryder eller et eller andet, så... De har det hårdt. Ja, det er sgu ikke nogen, der gider. Der er ikke nogen, der gider. Det er ikke noget. Der er ikke noget, du ved. Så må de sgu lade være med at gå på vores tur, du ved. Ej, nej, det er besøget med sådan en voldtægtsforbryder, der er der. Kom på vores tur, så er der så er en anden unge gut, der... Losset ham ind over benet, du ved. Så trykker han på knappen, og så kom han ikke ud mere. Men de fleste af de, der sidder for sådan noget, de tager selv valget, ikke? Det er sådan en rigtig god type, hvor jeg spørger, når kommer du i dybe, hvad sidder du her for? Jeg kunne bare have løjet om et eller andet. Det er også lidt mærkeligt, han siger. Altså, nu siger det med, altså, at der er nogle type forbrydelser, hvor man får det hårdt herinde. Altså, ja. at andre ting, man, sådan, man skal holde sig fra at gøre, hvis man gerne vil, vil sådan, bare slippe igennem stille og roligt. Man skal ikke sladerhank for mange bank, ja. Som jeg skal sige. Hvad sagde du? Lad være med at være finesvis i hvert fald. Ja, ja, altså, meget... stik fingrene i jorden og bare, du ved. Bare holde sig for sig. Der er nogen, de skal blande sig i andet. Altså. Ja, for nogen er det jo et spil. Ja. Det er helt tydeligt, de elsker den leg, der er herinde. Hvad mener du med? Vagter og fange imellem. Det er kloge mærker. Flader butik, altså. Ja, også det. Det er en ren... Ham der siger, at du har sagt det. Ja. Hvad? Nå, hold på den måde. Farme. Ja, det kan ikke siges mere præcis. Hvordan er det her med, at uanset hvad man skal, så er der nogen, der skal følge en derhen, og så bliver man løbet ind, når man skal gå ind til mig? Bare det, du skulle toilet, så skulle du ringe over. Ja. Der er ikke dør at tage følge ind og sætte dig. Det skal man lige vente til. Men altså igen. Nogen, de kan have døren stående mere åben, du ved. Altså, nogle af de helt unge, der de farer jo rundt, du ved, i alle hjørner og kroge på gangen, du ved. Altså, det gider de sgu ikke. Jeg kan så godt have min dør åben. Hvis bare min dør, så lader det konsekvent ved, hvad man lukker, har været i bad og sådan noget, så venter på, at vagten kommer og lukker. Okay. Det kan jeg bare på min seng, du ved. Bare det, man kan lige høre lidt liv udenfor og sådan noget. Hvordan er sådan forhold til de ansatte herinde, sådan til fængselspatienten og sådan? Du kan godt mærke dem, at det er deres job, jo. Jeg synes, nogen af dem er mere bedre end andre. Ja, det er klart. Folk er jo forskellige. Ligesom ja, det er... Altså. Nogen siger godmorgen, og nogen smiger bare lidt mad ind. Helt vi kan være soulless, du ved. Men jeg kan godt forstå, at de ikke tager deres arbejde med frem og tilbage. Ja. Det er jo klart. Soulless. Soulless, ja. Ja, han er bare... Han står bare stoneface, du ved. Der er ikke noget, der man... Så er der en anden en. Nej, eller ham der er en ældre, der var der i går. Ej, jeg synes, Sønderbrag, han er klar der. Hvem? Sønderbrag. Ja. Susanne Smed. Ja, det er lang tid siden, han er vant til. Ja, det er lang tid siden, han er vant til. Han er nok en af de værste, synes jeg. Men du ved, det hjælper sgu meget, du ved. Du ved. Ja, der kalder en ved navn, når han var der værste noget tid. I stedet for bare nummer 18. Ja, for eksempel en, han siger konsekvent, du ved. Når man kommer på vortur, så siger man altid godmorgen Frederik, godmorgen Asger. Man har nogle favoritter, du ved. Ja. Den hælder har flest også herinde. Det er kvinden, du ved. Hun er rigtig høj. Ved, når hun tager brillerne af, så den var der. Smider på nogen kælder. Så er en dag, hvad er det?